Denne video handler om økonomi, nemlig økonomien bag de store tragediekomedier og de tyrampe konkurrencer i Athen. Vi befinder os i Athen og ser her op mod Akropolis, østenden af Akropolis. Og her er der et monument over en sejr. Det er en såkaldt kuré, der har vundet i konkurrencerne. En kuré er en velhavende athensk borger, som får lov til at betale for et af de 18 kor, der optræder ved de store Dionysier. Der var kor i forbindelse med tragedieopførelser, med komedieopførelser, ved det, der hedder dityrambedækning. Dityrambe er sådan en dans med musik og korlyrik. Og Lysikrates, som dette her fine rundtempel er et monument over, har vundet sådan en konkurrence. Han har betalt en formue for at udvælge de bedste korsangere, givet dem mulighed for at træne, givet dem løn, kostymer, sørget for mad til dem. Og da han så endelig har vundet, har han fået lov til at finansiere dette fine rundtempel til ære for sin sejr. Ovenpå har stået en træfod, den træfod han har vundet ved konkurrencen. Den er af metal, så den er smeltet om for længe siden. Men monumentet er tilbage. Et monument med pragtfulde korintiske søjler omkring søjlekapitalerne. Kan man se afbildet i træfødder. Ovenover søjlerne er arkitraven, og ovenover igen er en billedfrise, der viser Poseidon i kamp med sørøvere, som han omdanner til delfiner. Og vi må forestille os, at der langs denne vej op mod Dionysos Teatret har stået mange monumenter af den slags. Det var en stor ære at vinde. Oldtidens grækere var et konkurrencebetonet folkeslag. Og vi kan glæde os over, at det ene rundtempel, der altså er bevaret.